Det kan gå som badeværelse, men som mørkkammer vil det være svært at få godkendt af arbejdstilsynet. Vi har talt om at få en ventilator. Udsugning. Undskyld. Udsugning. De skal have et udsugningsanlæg. En ventilator, ikke nok. Og toilettet? Ja, det er godt nok. Det er vist desværre optaget lige i øjeblikket. Det er der. Vi lægger jo stor vægt på, at vores unge får en kompetencegivende uddannelse. Det er sådan set det, der er meningen med støtten til arbejdsgiveren. Jamen, der er meget, sådan en ung menneske kan lære her. Ja, der er maskinskrivninger og telefonpasninger. Han kan gå til hånde og mørkekammerarbejde. Ja, det er meget interessant. Men først, når ventilationen er i orden. Udsugningen. Arbejdsmiljøet må være i orden, ellers får vi vrøvl med fagforeninger. Vi har et meget fint miljø her på kontoret. Hr. Antonsen er en ualmindelig elskværdig principal. Hvem var det? Det er hr. Antonsen. Han lider bare af et lille maveonde. Ja. Lagoda, det er jo ikke let at skaffe praktikpladser til de unge mennesker, så kan det jo ikke være lige kompetencegivende alt sammen. Nu skal de se, de udfylder bare disse papirer, sender dem op til arbejdsformidling på Toftegårds Plads, og så kommer der en ung mand til den første. Det er om en uge. Og tilskud? Ja, det kommer månedsvis forud. Nu må de jo ikke glemme, at det gælder om at give sådan et ung menneske en god start i livet. Nej, naturligvis. Så han kan få selvtillid og blive sig sin identitet bevidst. Ja, naturligvis. Vi glæder os. Javel. Nej! Jeg må tale med dem. Luk nu op, herr Antonsen. Vi må tale sammen. Vi vil ikke høre noget. Det var en dame fra arbejdsformidlingen. Hører de efter? Nej! Han er da også helt umulig. Antonsens bureau. Ja, goddag, fru Lorentzen. Ja, deres fotografier er lige på trapperne. Vi sender dem i dag. Ja, de kan være ganske rolige. De er pæne og skarpe som sædvanligt. Nej, herr Antonsen har det ikke så godt. Han må have fået noget, hans mave ikke kan tåle. Så nu prøver vi at kurere det med boghvedegrød. Nej, vel. Nej, det forstår jeg godt, men... Herr Antonsen, det var fru Lorentzen. Jeg vil lige tale med dem. Nej! Har de spist deres vælling? Ja. Har det ikke hjulpet? Nej. Goddag, fru. Hvad kan vi gøre for dem? Mit navn er Lisbeth Madsen. Jeg vil gerne tale med en af detektiverne. Ja, lige et øjeblik, så skal jeg se, om herr Antonsen er ledig. Ja! Der er en kunde, herr Antonsen. Frøken Nyborg, har jeg ikke sagt? Ja, ja! Jeg skal nok. Hvis de vil være venlige og tage plads et øjeblik, så vil herr Antonsen tage imod dem. Nu må de tage dem sammen, herr Antonsen. Det er en ny kunde. Ved de, hvor længe siden det er, vi har haft en ny kunde? Nej, men det ved de sikkert. Og når de har talt med hende, så har jeg noget meget vigtigt at tale med dem om. Og kom så med det tæppe. De kan ikke se sådan ud. Ja,
Værsgo, fru Madsen. Så er Antonsen helt klar. Jeg forstår det således, at de har en begrundet mistanke om, at deres mand, Preben Madsen, under et seminar, som forsikringsselskabet Høje Nord afholder på Grand Hotel, påtænker at benytte lejligheden til udenomsægteskabelig samvær med yngre kvindelige kolleger ved navn Dorte Knudsen. Er det ikke sådan? Jo. Det lyder bare så teknisk. Ja, vi er jo nødt til at holde os til realiteterne. Har de et fotografi af deres mand? Gud. Nej, det har jeg glemt. Nå, jamen jeg skal nok finde ham. Jamen så... De må ikke misforstå mig. Man vil jo helst holde den slags inden for hjemmets fire vægge. Vi er meget diskrete. Og jeg har jo forsøgt at snakke med ham om det. Men han har hverken været til at hugge eller stikke i det sidste halvår. Nej, det er klart. Og jeg vil jo gerne vide, hvad han foretager sig. Ja, det er klart. For hans egen skyld. Ja, det er klart. En mand i hans alder skal jo ikke gøre sig selv til grin for en ung piges skyld. Nej, det er klart. De holder mig så underrettet. Ja, vi vil kontakte dem hver formiddag med udførlig rapport og fotografisk dokumentation. Farvel, fru Madsen. Farvel. Og hvis der er noget om det, så flår jeg hovedet af ham. Ja, det er klart. De skal høre fra os. Skal de holde op med at være så barnagtige? Her har Gud en smule ondt i maven, og de er ikke til at have med at gøre. Tænk på alle de kvinder, der skal føde børn. Og så kunne de slippe af med det, hvis bare de ville leve fornuftigt og spise sundt. Hvor er min bitter? Den har jeg fjernet. Jeg vidste godt, de havde en flaske spiritus skjult for mig. De drikker alene og i smug, og det viser, at de er ved at blive alkoholist. Slud op, røvl! Jeg tager en bitter for at holde min mave i orden. Nu er min bitter væk. Og hvad er resultatet? Frøken Nyborg, vil det være venlig at bringe min bitter tilbage, hvor den hører hjemme? Nej, det vil den søde grød, jeg ikke vil. De vil bare gøre en ulykke på dem selv. De skal overhovedet ikke have noget spiritus. Nu går jeg ud og river et æble til dem, så de kan blive frisk til i aften. Revne æbler. Boghvide vælling. Paderok afkog. Syrebladssuppe. Tisseltårne te. Er noget under, man bliver syg? Kan ikke tåle det simpelthen. Jeg er svagelig. En gammel mand. Burde ikke i min seng. Og hvad skal man så i stedet for? Ud at se på, hvordan en stakkels frustreret ægtemand gør et banalt forsøg på at indfri forventningerne for julefrokosten. Nu her ved firmaets seminar. Internatkursus, kalder de det. Internat. Sådan et sted, man holder aber. Åh, jeg kan ikke tåle det. Føler mig ikke vel.
I spidsen for bisamfundet står en større og mere dominerende bi, dronningen. Dronningen er til stadighed omgivet af en slags hof, opvartende ledsagebier, der ikke bestiller andet end at fodre og pleje hende. Hun er i bogstavelig forstand bistadets mor. Behøver du tage det på den måde? En arbejderbi lever kun i omkring... Ja, det er jo ganske almindeligt seminar. Sådan simpelt et snit. Det bliver bare holdt som en internatkursus, fordi det handler om korpsånd og kundeservice. Det første, de nye unge bier må gøre, er at rense deres egne celler for at gøre plads for næste generation. For nu er dens job at samle... Det er altså fuldstændig absurd. Jeg skal jo være sammen med andre end Dorte Knudsen for liv og ulykke. Ja, der er Gert fra Skjulte Rør. Rolf fra Storm og Vand. Gamle Geo fra Svamp og Rød. Tilbage til bistadet udfører de en indviklet... Skal man høre dig, hvad jeg siger? ...formål er at meddele de andre bier, hvor en nyopdaget næringskilde befinder. Sagde du noget? De andre bier forstår... Jeg brændte fingrene. ...det gamle og effektive kropssprog. Det skal man passe på med. Kort efter har en gruppe trækbier fundet... Ej, hvor er jeg tørstig. Jeg bliver ikke tør i halsen, jeg hører bare ham. Jeg tror ikke, jeg bare måske kunne hjælpe lidt. Jo, for hjælp. Jo, for hej, mor. Ja. Hej. Hej, mor. Ja, det er barn. Ja, jeg vil gerne tale med Preben Madsen fra forsikringsselskabet Høje Nord. Er der en Preben Madsen fra Høje Nord? Det er Preben Madsen. Hallo? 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 Det var da selvfølgelig Lisbeth. Ja, hun ville da bare sikre sig, at du sidder i baren og hygger dig. Åh, oh, hold op. Altså, nu må der ske noget. Jeg holder ikke til mere snak. Ja. Vi går et sted hen. Ja, hvor der sker noget. Ja. Hør, hvad med det her? Det lægger vi også på tjen. Ja, han er godt, at jeg lærer lidt om korpsånd og kundeservice. Ja, nu må der ske noget, kom så. Hvor den nærmeste kæp? Thank you.
Så må vi dele med fire. Hvor meget bliver det? Jeg sagde som brødre. Det er bare sådan gå for de andre. Hold da op, de lægger overhovedet ikke mærke til det. Så må vi dele med tre. Hvor fanden er nu min lommeregning? Hallo? Ja? Ja, vi skal have 612 og 614. Ved du, at der er en dør imellem? Det er faktisk en sous vide. Ja, udmærket. Ja, det skal vi ordne. Godnat. Ja. Undskyld, der skulle ligge en besked til mig fra Dorte Knudsen. Dorte Knudsen? Ja, hun er fra Høje Nord. Ja, 614. Nej, der ser ikke ud til at være noget. Nå, så er hun måske kommet hjem endnu. Jo, hun kom hjem for en times tid siden. Skal jeg ringe op? Nej, hun sover måske. Det kan tænkes. De har nok været ude og more sig, de unge mennesker. Det kan meget vel tænkes. Skal jeg give en besked? Nej tak, jeg ringer i morgen. Jeg måtte vel ikke låne deres toilet? Naturligvis. Det er den vej. Der kan du se, jeg er ikke engang tændt en lighter. Bare vide, hvordan. Det må du altså meget undskylde. Hyt. Det kan ikke være juleaften hver dag. Jeg kan ikke forstå det, du. Nu må du endelig ikke tro, at det er fordi, at du... Vi havde et der skæg, da vi dansede, ikke? Bare for at blive fri fra det åndssvage seminar, så vi kunne danse i stedet for. Måske skulle vi se at få lidt søvn, så vi kan være friske til i morgen. Det er så morsomt. Hvordan står på i morgen tidlig? Nej. Hvordan man behandler kunder med skjulte rørskader. Det må lige være noget for os to, hva'? Ja, først og fremmest kan jeg berolige dem, fru. Der er intet i mine observationer, som antyder, at deres mand har noget med Dorte Knudsen at gøre. Er det sådan anden? Nej, ikke efter det foreliggende. Hvad så? Ja, så vidt jeg har kunnet observere, så går deres mands interesse hovedsageligt i retning af lange spacereture. Spacereture? Ja. Jeg har målt distancen op, deres mand tilbagelagde 13,7 km til fods i går aftes. Preben? Ja. 13,7? Ja. Det er da utroligt. Ja, jeg har heller aldrig været ude for noget lignende. Slet ikke i forbindelse med seminarer. Han skal jo altid have bilen, bare han skal til bageren om søndagen. Deres mand forlod hotellet kl. 18.37 til fods. Det er ham. Det er Preben. Det er den dyre skinnjakke, han absolut ville købe. Jeg troede bare, det var for at smarte sig. Jeg vidste, ja. Deres mand fulgte sig den rute, som jeg har beskrevet i rapporten. Den eneste person, han havde kontakt med undervejs, var denne herre, som bad om ild. Ja, ham kender jeg ikke. Nå, det har så bare været et tilfælde. Klokken 23.28 vendte deres mand tilbage til hotellet, gik direkte op på sit værelse, alene. Og det var det hele. Jeg kan ikke forstå det. Jamen, Preben. Det ligner slet ikke Preben. Altså nok at komme hjem og alene. Men alligevel. Spacere 13,7 kilometer. Ønsker de, at jeg skal fortsætte efterforskningen? Ja.
Når vi nu er begyndt, så... Jeg vil da godt vide, at man gør det hver aften. Jeg må ærligt sige, det håber jeg ikke. Det er jeg ikke sikker på, at jeg er helbred til. Jamen, hvis det er for meget ulejlighed, så... Nej, bevares. Det er jo mit arbejde. Jamen, lille Mutti, hvad er der i vejen med dig? Al den dejlige mad. Så kommer jeg igen i morgen ved samme tid. Ja, udmærket. Så siger jeg mange tak. Farvel. Farvel, fru Valden. Herr Antonsen? Ja? Victoria har fået dårlig mave. Nå? Det er dem, der har smittet ham. Ah, må jeg være fri. Der er ingen tvivl, det er lige det samme. Han er vel kommet til at spise noget af deres urter og kog. Det kan de altså ikke være bekendt, herr Antonsen, at gøre dem morsom på stakkels Victorias bekostning. Ej, det er næsten for meget. To på en gang. Måske skulle man prøve med nogle opiumstråber. Hej, Lisbeth! Det er bare os! Jeg må sige, altså, jeg er ikke rigtig tryg ved den der detektiv. Hvad vil du have, hun skal gøre? Og så en privatdetektiv. Jamen, det er jo nærmest senviktoriansk bundreaktionær. Jeg mener, Sherlock Holmes, hvor er vi henne? Du er da godt klar over Lisbeths situation, ikke? Hun er nødt til at have noget at vide. Det er et enormt pres. Ved du, hvad det er? Det er lige op i tiden. 80'erne i nødskal. Privatisering. Der render 6.000 arbejdsløse psykologer rundt. Og hvad vælger man så? En privatdetektiv? Nej, så kører du igen det der enorme egotrip på dine psykologer. Altså, efter du blev medlem af Magisterforeningens aktionsgruppe, der har du simpelthen... Altså, det har ikke en skid at gøre med min faglige situation. Det drejer sig om Lisbeth. Det er derfor, vi er her, ikke? Ja. Lisbeth og Preben har et samlingsproblematik, så vi må hjælpe med at arbejde med, gå ud i. Det er sindssygt vigtigt. Lisbeth er i hvert fald enormt samspilsramt. Du har vel ikke en øl, vel? Det er underligt. Efter 15 år. Efter 15 år. Så skal man have fat i en detektiv for at lære Preben at kende. Det er underligt. Det værste, det er alt det, jeg gik og troede om ham. Han var faldet for en, den der lille... Det er det værste. Psykologi. Ja, psykologi, siger I så. Det er kun noget for videnskabsmænd og pædagoger og den slags. Men nej, siger jeg. Psykologi kan også bruges i det virkelige liv. Og ikke mindst vi forsikringsfolk har brug for psykologiens våben i den daglige kamp. Vi forsikringsfolk er jo alle sammen soldater i den samme her, og hele tilværelsen er vores slagmark. Hele tilværelsen. Liv og ulykke, vand og storm, naturkatastrofer, skjulte rørskader, rød og svamp, det hele. Men vi vil sejre i denne kamp. Og for at sejre, så må vi stå sammen. Og hvad er det så, vi har brug for? Lad mig høre det igen. Fasthed. Ja, og? Udholdenhed. Ja, og til sidst? Mod. Fasthed, udholdenhed, mod. Men sejren er sød. Når kunden med sin underskrift på polisen har besejlet sin kapitulation, så står vi med sejrens palmer. Og hvem er det så, der er sejret? Er det os selv? Nej! Hvem er det så? Højre! Lad mig høre, kom med det! Højre! Hvor skal vi hen? Højre! Hvem vinder slaget? Højre! Lad mig høre, vi er uovervindelige! Højre! Højre! Ja, så skal vi. Kom igen! Højre! Højre! Ja! Thank you.
Sådan, lille Victoria. Det skal nok sætte en stopper for dit maveonde. Nå, vi er kommet. Der er ikke mere papir. Der står i hvert fald 2 ruller ude på cisternen. Fotopapir, der er ikke mere fotopapir. Det er utroligt, så de rutter med papir. Det er den anden pakke i løbet af 2 dage. Er det fru Madsens sagen? Det er en meget usædvanlig sag. Den er meget større. Det er måske en stor sag. Jeg håber jeg sandelig ikke. Hvorfor håber de ikke det? Fordi hver gang det er det, de kalder en stor sag, så ender det med, at vi ingen penge får. Vi får bare udgifter. Og mens de er ved det, kan de så ikke lave et nyt sæt billeder til fru Lorentzen. Fru Lorentzen? Det har jo lige gjort. Ja, desværre kom hendes hund til at æde dem. Og hun skulle bruge dem, når hun skal tale med herr Lorentzen om sin nye pels. Nej, jeg vil ikke. Vi må takke for fru Lorentzen. Hun betaler altid sine regninger. Det er noget andet end alle deres store sager. Her får han kontakt med den samme person, som tilsyneladende tilfældigt bad ham om ild i går. Han får overdraget en pistol. En pistol? Ja, som det fremgår af billedet her, er det en 9 mm pistol af fabrikat Walther PPK 38. Jamen, hvad i alverden? Her får han kontakt med en Mercedes, forsynet med diplomatplader. Og her bliver han forfulgt af en uidentificeret person, som han siden skilte sig af med. Meget elegant. Jamen, hvad er det for noget? Hvad er det, han laver? Ja, for mig er der ingen tvivl om, at observanten er hemmelig agent. Observanten? Observanten. Preben Madsen, deres mand. Preben? Ja. Preben? Hemmelig agent? Der er ingen anden forklaring. Hemmelig agent? Det har han da aldrig sagt et ord om. Det er måske ikke så mærkeligt. Hemmelige agenter er jo som regel netop hemmelige. Jamen, Preben, sådan noget kan han slet ikke. Tværtimod. Efter alt det dømme, han ovenikøbet særdeles kompetent. Det passer ikke. Vist passer det. Nej, jeg kender ham. De må tage fejl. Fru Madsen, jeg har arbejdet med efterforskning i over 40 år. Jeg tager ikke fejl. Nej, det må de undskylde. Det er bare... Det... Når man har været gift i 15 år, og så pludselig... Hvis de havde siddet i min stol i 40 år, så ville de vide, hvor lidt folk i grunden ved om hinanden, selv deres nærmeste. Ja, det... Der er ingen tvivl. Jamen, hvad skal jeg gøre? Den slags, jeg mener... Er det ikke farligt? Utvivlsomt. Ja, Antonsen, de må holde øje med ham. De må passe på ham. Ja, jeg har tilladt mig at kontakte en forbindelse hos politiet for at finde ud af, hvilken side diplomatbilen tilhører. Ja, Preben har jo altid stemt konservativt, og han går også ind for EF. Her er du, Mille. Preben. Preben? Hemmelig agent? Nej, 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 sådan siger jeg slet ikke. Måske skulle jeg slet ikke have fortalt jer det. Altså, Palle, du forstår som så vanligt ikke en rygende skid af det hele. Du må altså love mig ikke at snakke om det. Preben er introvert, det er helt udelukket. Måske får han ubehageligheder. Kan du ikke se det? Det er lige Preben. Pistoler og store biler, det er penis og trapper. Jeg ved bare ikke, hvad jeg skal stille op. Herregud, kan du da ikke se det? Det er bare en ganske almindelig overkompensation for en enorm svigtende potens, ikke? Altså, I pædagog er sgu da så sindssygt penisfixeret. Er du klar over masters er out? Så? Siden hvornår? Siden april. Så er han jo gået helt alene med det. Prebens traume er overhovedet ikke seksuelt betinget. Nå, hvad så? Det er en simpel frustration af selvhævdelsesmotiverne. Føler du det på den måde? Jamen altså, kan du da ikke se det, alle de der spacereture til mystiske steder? Hans fascination af det hemmelige, det dunkle, det rituelle. Han forsøger simpelthen at relatere sig til magtfulde miljøer. Hemmelige loger, hjemmeværnet, konservative vælgerforeninger. Du har vel ikke en øl til, vel? Lisbeth, hvad laver du? Ja, tænkte jeg lige skulle se skjorterne efter. Nu skal jeg komme med en øl. Skjorter. Lisbeth og Preben er bare enormt samspilsramte. Det er mig.
Hvor har du dog været? Jeg har ventet over på dig over en time. Ja, det kunne du lige vide, hva'? Men det kommer. Jeg har været på besøg flere steder, men det kommer. Har du savnet mig? Ja, selvfølgelig. Ja, det er jo sidste aften i aften, og vi skal hjem i morgen, så jeg synes lige, vi skulle snakke lidt sammen. Det lyder godt. Så skal jeg først have en lille en, ikke? Ja. Har du en lille en til lille Dorte? Ja, selvfølgelig. Ja, nu skal vi se. Og i aften skal vi være sammen med de andre, så ja, så får vi måske ikke så meget tid. Så jeg vil da godt sige, at det har jo været vidunderligt. Det har det. Og i morgen skal vi jo hjem. Hver for sig. Ikke? Og det er der jo ikke noget at gøre ved, vel? Så jeg skulle måske nok hellere være enige om, at jeg mener om... Hvorfor spørger du mig slet ikke om, hvad det er? Hvilket? Min overraskelse. Nå ja, det er sandt. Du har en overraskelse. Skål. Hvor var det, vi kom fra? Det var den overraskelse. Rigtigt, ja. Ja. Du kender min mand, ikke? Mm. Ualmindeligt dum svin. Det er ham, der er bokser, ikke? Mm. Lidt mellemvægt. Mm. Har du nogensinde fået ind på snuden af ham? Nej. Sig nu, hvad det er. Ja, det kommer. Jeg er jo fuld gang, ikke? Jeg er i hvert fald i gang. Jo, altså, Viggo, min mand, ikke? Ja. Har du faktisk nogensinde fået ind på snuden af ham? Han er faktisk meget sød. Nej, siger du. Nej, det kommer. Hver gang jeg har fået en god ven, ja, så kommer Viggo og giver dem sådan en på snuden. Boom! Det er derfor, vi er frasepareret. Frasepareret. Ret flot, ikke? Det galt også for Holm nede at spise. Han var altså god for et par uafhættede til Malaga. Lige indtil den dag, Viggo kom og gav ham sådan et par på snuden. Jamen, han er så frygtelig jaloux. Vent bare, til du møder ham. Altså, Dorte, det er sidste aften, og vi skal møde de andre. Hvad er det for en overraskelse? Jeg er blevet bestjålet. Det er Sørensen. Det dumme svin. Han er også jaloux. Sørensen? Hvad er der med Sørensen? Sørensen fra personaleafdelingen. Jeg var nede hos ham for at få fri. Du og jeg har fået 8 dages fri. Og så... Ja, så fik jeg en lille en, og så... Nu har jeg det. Det er til os. Hvad er det? 2 billetter til Mallorca i morgen. Hvad siger du så? Til os? Jeg tror, jeg er god på Mallorca. Jeg blev engang Miss Barquera. Men så kom Viggo og gav dommeren en ordentlig ind på snuden. Det var skideskægt. Men synes du ikke, jeg har fortjent det?
Du behøver ikke forklare mig noget. Jeg ved godt, du ikke kan snakke om den slags i telefonen. Men har du tøj nok? Jeg kunne stryge et par skjorter og komme ind med til dig. Nå. Nej, nej. Der bliver vel også sørget for dig. Preben. Tænk på. Du har altid mig at komme hjem til. Altid. Forvind min skal. Pas godt på dig selv. Kan der i det mindste høre på mig? Nej, siger jeg jo. Og pokker bliver bjerre af. De er ved at blive gamle. De kan godt bruge lidt hjælp. Synes du ikke, jeg har rigeligt i dem? Hvis vi kunne få en kvik ung mand. Ja, der findes ingen kvikke unge mennesker mere. De er uvidende, uhøflige og utålige. Nu skal de være lidt menneskelige, herr Antonsen. Tænk om I kunne være med til at give sådan en stakkels ung arbejdsløs en ny start i livet. Hvad regner de mig for? En slags socialpædagog? Nå, det vil være det sidste. Ej, bjerg skulle have været for en time siden. Han skal kun have 7 kroner i timen. Brøl! Der er ingen unge mennesker, der gider lave noget for 7 kroner i timen. Han får naturligvis også 47 kroner. Men af dem betaler det offentlige de 40. Og de betaler forud og månedsvis, mens vi betaler bagud og ugevis. Og så kan vi tage 150 kroner i timen for ham, når han arbejder for kunderne. Kan de forstå det? Jeg vil hellere betale 150 kroner i timen for at være fri, hvis de lige vil have mig undskyldt. Nå, du er da blevet rask. Hvis man bare kunne få ham til at tage lidt opium, så vil jo ingenting høre. Goddag, goddag. Herlig syn på dem. Er han derinde? Det er et farligt kissejav. Åh, Bjerre. Lige et øjeblik. Ja. Hvad har de i posen? Det ser vanligt. Nå, du er kommet. Det var da en farlig tid. Det var jo ikke så lige til, vel? Hvad er det så for et nummer? På bilen? Altså, jeg måtte jo sidde i trækvarter og snakke. Det kostede mig 2 porter, før Krølle Larsen slog op på computeren til centralregisteret. Ja, ja, og så? Ja, så var nummeret mørkelagt og efterretningstjenesten.
Fik du det så ikke? Jo, men det kostede mig 4 porter. I lider jo af storhedsvandet, den afting. Værsgo. Den er god nok. Hvordan det? De er helt rundt på gulvet i den afdeling. De arbejder i døgndrift med blå briller. Skyder i armhulerne. Hvad er det for noget? Ja, jeg ved jo ikke det hele, men det er noget med Mellemøsten. Og det er noget med en agent, som de meget gerne vil have ud af landet hurtigst muligt. For hvis der sker ham noget, mister Danmark hele sin eksport af fetaost. Fetaost? Ja, hvad giver du? Ja, det er en meget stor sag. Mange 100 millioner. Det er klart. Jeg må fortsætte min efterforskning. Det er klart. Du skulle ellers se på din mave i orden. Ja, det er sandt. Huskede du vinderen? Hun konfiskerede den. Nej, det er for galt. Hvad med at prøve opium? Begynder du nu også, at det er kattens? Jamen, jeg siger da, jeg var selv på den i efteråret. Hver gang det nærmede sig, så tog jeg 10 dråber opium i et glas vand. Det hjalp omgående, men kun 10 dråber. Ellers bliver man spirernes. Det er som at få en lille skid på. Du er klar over, at vi skal være i lufthavnen om en halv time, ikke? Ja. Nu skal du være sød. Jeg skulle lige hjem og hente mit bikini, ikke? Skal jeg prøve den? Vil du se den på? Nej. Nu går jeg ned og bestiller en taxa, så venter jeg bare. Receptionen. Der går. Jamen, vi lægger klokken 7 i morgen. Viggo? Nej, Viggo, det gør du altså ikke. Thank you.
Viggo, store idiot. Hvorfor skal du altid komme sådan? Okay, okay. Så kom med. Vi skal skynde os. Fru Madsen? Ja, det er Antonsen. Jeg ved ikke rigtigt, hvordan jeg skal få det sagt. De behøver ikke sige noget, herr Antonsen. Han er såret. Jeg ved det godt. Han er lige kommet hjem. Men jeg skal nok tage mig af ham. Nej, nej. Det skal de ikke tænke på. Jeg kommer op til dem i morgen. Men jeg må løbe nu. Han har jo hverken fået vådt eller tørt. Og det er vist ved at brænde på. Godmorgen, herr Antonsen. Nå, hvordan går det? Hjælp opiumstråberne så? Nu kan jeg slet ikke. Nå, det er da altid en forandring. Man må se de lyse sider. Nu koger jeg nogle hørfrø til dem, så skal de bare se. Og så ringede fru Lorentzen i går, efter de var gået. Det var dit billede, og det ved. Det er så meget, der er biver. Biver? Nemlig. Frunge i arbejde. Har der ikke været en for formidlingen? Åh gud, er det dig? Ja, det er jo ikke så godt. Du skulle først komme på mandag. Ja, det er det godt, men jeg har ikke en skid at lave, vel? Og så tænkte jeg lige så godt kunne... Er det noget galt? Ja, det går altså ikke. Jeg skulle også have ringet. Men der har været så meget. Vil det sige, det ikke bliver til noget? Ja, jeg er ked af det, desværre. Sig mig, er I sikker på, at I er rigtig kloge? Hvad skal det sige? Jeg ved godt, jeg er en guldgruppe, ikke? Det er da bare noget af det fedeste. Jeg ved godt, at kommunen de giver 40 kroner i timen. Forud, månedsvis over... Ja, jo, tak og gud, det er slet ikke sådan. Herr Antonsen er ikke meget for det. Han er ikke rigtig rask. Sig mig, han plukker åndsvæld eller sådan? Nej, overhovedet ikke. Nej, det er maven. Jeg skulle netop til at koge nogle hørfrø til ham. Hørfrø? Hold da op, det duer sgu da ikke til en skid, mand. Næh, min bedstemor har nogle altskier til os. Både til de gamle og til lungerne, når der er noget med maven. Og det hjælper hver gang. Så? Jeg kan sgu lige smutte hjem og hente. Vi bor lige op i skolegaden. Nej! Det kan der overhovedet ikke være tale om. Det kunne da i det mindste hilse på ham. Jeg hader at hilse på folk. Det er ellers en sympatisk ung mand. Han bor endda i Valby. Ja, jeg er ligeglad, man så boede nede i pølsevognen. Han har også en bedstemor, der kender et gammelt husråd mod dårlig mave. Antonsens bureau. Ja? Ja, goddag, fru Lorentzen. Nej, desværre har Antonsen har endnu ikke haft tid. Jeg ved det godt. Jeg er også frygtelig ked af det. Ja, fru Lorentzen. Nej, det har de så evigt ret i. Ja? Det... Hejsa, mit navn det er Biver. Biver Nielsen. Ja, det er mig, der blev anvist for formidlingen. Så er det altså dig, der er Antonsen. Detektiven. Jeg altså glæder mig enormt meget til det her job, hvis det kan lade sig gøre. Og jeg kan godt love dig for, det vil du altså ikke fortryde. For jeg kan bare det hele. Og jeg har også læst alle bøgerne, både James Bond, Nick Carter og Marlowe. Og jeg har også set alle filmene, hele Charlesen. Og jeg har hele teorien, jeg trænger bare til noget praksis. Nå ja, det er sandt, mester. Der var noget med maven, ikke? Nu skal du bare se her. Har du glas? Ja, det er også rigtigt, fru Lorentzen. Jeg har det lige sådan om sommeren. Ja, selvfølgelig. Men ved I hvad, fru Lorentzen? Nu tror jeg, at herr Antonsen kalder på mig. Ja. Ja,
Eksamenmester, det er det, jeg siger. Den virker hver gang. Altså, Birger, de kan da ikke masse ind sådan uden videre. Jeg har jo forklaret, at herr Antonsen ikke... Folk Nyborg, nu må de ikke tage sådan på vej. Vi kan da i det mindste tale med det unge menneske. Hvis de nu foreløbig vil vise ham lidt rundt i lokaliteterne. Ja, kom ind. Det er fru Madsen. Ja, værsgo. Ja, værsgo, fru Madsen, vil de ikke... Tak. Goddag, herr Antonsen. Ja, undskyld. Goddag, goddag. Det er meget pinligt for mig at skulle meddele dem, fru Madsen, at jeg har taget fejl. Min mand er ikke hemmelig agent. Det er meget pinligt og helt utilgiveligt, at jeg... Herr Antonsen, de skal ikke være ked af det. Jeg ved det godt. Ja, så? Ja. Preben fortalte mig det hele, som det var. Og så fortalte jeg ham det hele, som jeg troede, det var. Og ved I hvad så? Så kom vi sådan til at grine. Det var altså tårerne trillede. Og det gik op for os, at det var mange år siden, vi havde gjort det sidst. Det var vidunderligt. Den er til dem. Som tak fra os begge to. Farvel. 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 Det var da en nydelig dame. Er det en, vi kan regne med som kunde i fremtiden? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Men hun betalte det. Ja, det er snart lige så godt. Nu skal jeg sætte blomsterne i vand. Hvor er du unge menneske? Han er ved at lave billederne til fru Lorentzen. Hvad er han? Ja, vil de tro, han har lært det på et aftenkursus, og han bruger ikke nær så meget papir, som de gør. Sådan klar. Det er skide godt forstørrelsesapparat. Hold da kæft, den hører. Det er sgu da den, der har ødelagt mesters mave. Vi bliver nødt til at have en udsugning. Nå, hvad siger du så? Flot, ikke? Jo. Så er jeg ansat, ikke, mester?